Og så er jeg tysker, og jeg skriver noget, der hedder Tyskerbloggen. Og selvom jeg er tysker, så er jeg ikke særlig glad for Rammstein, eller Sauerkraut, eller at holde orden i tingene, eller Schlager, eller Hansi Hinterseer, eller hvad det nu er. Og hvordan hænger det lige sammen? Det passer ikke rigtigt med noget. Nu møder man endelig en tysker, og så har hun ikke engang tyskerfrit. Hvordan kan det? Det forstår jeg ikke. Hvordan kan det hænge sammen? Og det er jo faktisk lidt sjovt, fordi jeg er flyttet til Danmark for 6 år siden. Og siden da så har jeg mødt rigtig mange danskere, som har sagt, hold da fast, er du tysker? Du er jo hverken det, eller det, eller det, eller det, eller det, eller det, og hvordan passer det lige sammen? Og jeg tænker, når man er nogen tyskere, der er det, eller det, eller det. Og det er faktisk de samme fordomme, kan man kalde det, jeg møder, hver gang jeg møder nye danskere. Det er lidt sjovt. Og det hænger meget sammen med, at kultur, der er sådan lidt grundlæggende problem med kultur. Det er, at vi mennesker bliver meget kassetænkere. Og kultur, det er meget flydende. Det er meget svært at definere. Og mennesker har brug for at definere nogle meget klare grænser og rammer, hvor en kultur, de faktisk flyder sammen. Så det resulterer i, at vi har nogle meget kunstige opdelinger i forhold til hinanden. Når danskere de sætter tyskere i kasser, så siger de Ordnung muss sein, og de siger Sauerkraut, og de siger Currywurst, Lederhosen, Dirndl, og sproget det er en værre omgang rod, og så siger de, at fordi vi er dis i Tyskland, så har vi meget stor afstand til hinanden. Og man så vender dem rundt og siger, hvad tyskere de så siger om danskerne. Så siger de, at danskerne de er meget sløsede, de får det helt serveret, fordi det er et stort paradis at bo i Danmark. De æder hotdogs og putter sovskulør i det hele. Så går de træningsdragter og klipklapper. Så snakker de sådan noget sammenslydende, underligt, mystisk sprog. Og så er der overhovedet ikke noget respekt mellem mennesker, fordi at man er dus. Og jeg ved ikke, om I kunne se det, men alle de her ting, jeg lige skrev op, de var inden for de samme kategorier. Altså vi definerer nemlig andre mennesker i andre kulturer ud fra nogle meget bestemte parametre. Om det så er fordomme, eller om det ikke er, det er en helt anden sag, det er ikke det, jeg skal komme ind på nu. Men vi kigger på blandt andet, hvordan er de andre? Hvad spiser de? Hvad har de på? Hvordan taler de? Og hvordan omgås de andre mennesker? Og det, der er sjovt ved det her, det er, at man bruger det måske egentlig i virkeligheden til ikke at sige så meget om de andre, men måske nærmere at sige noget om sig selv. Fordi at når jeg siger, du er glad for Rammstein, men du er ikke en af os, du er ikke en af min kultur. Så derfor så tager jeg på den måde afstand fra den slags musik. Det vil sige, at man måske i virkeligheden bruger de her labels, som man sætter på andre kulturer, til at definere en selv. Altså siger man måske i virkeligheden, hvordan er vi, og hvad spiser vi, og hvad har vi på, og hvordan taler vi, og hvordan omgås vi andre mennesker. Det er måske i virkeligheden det, man gør ved ligesom at sætte den her afgrænsede kasse omkring sig selv. Vi noterer altså, kulturelle labels hjælper os med at definere andre mennesker og os selv, men nok i virkeligheden mest os selv. Og det var det der med, at man igen har brug for at have nogle grænser, som jeg sagde lige før, selv med kultur, de i virkeligheden er begyndt at flyde rigtig meget sammen. Ja, det har måske også noget, det viser jo nok. Jeg starter for. Det her det er mig. Når jeg er i Danmark, så er jeg tysker. Når jeg er i Tyskland, det her det er Tyskland, det er også mig, så bliver jeg stemplet som dansker. Og det er lidt sjovt, at folk de har behov for at se mig som noget andet, og se det andet i mig, det anderledes, for ligesom at definere dem selv. Så ved at definere et dem, så definerer de også et os. Det er lidt skørt. Og jeg tænker, at det har behov for at definere et os og et vi. Hvor går grænsen for det? Det kan man tænke lidt over. Der er en fyr her, som ikke var så god til at se, hvor grænsen gik. Det var Hitler. Og så er der nogle andre, som jeg vil ikke træde nogen over fødderne, eller tæerne, eller hvad man nu siger. Men Dansk Folkeparti og det tilsvarende tyske parti, NPD,
de er ret skarpe til at sætte nogle grænser for, hvor vi er henne, vores kultur, og hvad er vores kultur. Og der er det lidt sjovt at se på, at politikerne, de siger, der skal meget mere fokus på sprog, vi skal have mere tysk og fransk og spansk, vi skal have engelsk tidligere, vi skal være åbne, og vi skal samarbejde, og vi skal være internationale, og vi skal være globalt konkurrencedygtige, og vi skal simpelthen ud og være på tværs af grænserne. Og så sætter man de der grænseposter op igen. Og det kan godt være, at det ikke betyder særlig meget sådan direkte, men der er en rigtig stor symbolsk værdi i, at man sætter de her grænser op, og simpelthen sætter en grænse omkring landet, og siger, at vi går hertil, og I kommer i hvert fald ikke indenfor her. Og det har jo noget at gøre med, at man er bange for at gå under i det store mudder, som vi alle sammen tror, at Europa er ved at blive, eller verden måske. Vi er simpelthen så bange for, at vores egen lille identitet og kulturelle identitet går under, at det lokale det går tabt. Og det er selvfølgelig også forfærdeligt at tænke på, men måske skulle man i virkeligheden bare tænke på, at man skulle se hinanden for det, som vi har til fælles, i stedet for at se det, som adskiller os. Vi har rigtig meget til fælles som mennesker, og på tværs af alle kulturer, om man nu er tysker, eller dansker, eller englænder, eller hvad det nu er. Vi har alle sammen et behov for at høre til, og vi har alle sammen et behov for at blive accepteret. Og det kunne man måske tænke over næste gang, man møder et andet menneske, om det nu er tysker, eller hvad det nu er, at vi alle sammen er rimelig ens. Det var det, jeg ville sige.